På 0-6 års området i Ringsted, der vil jeg fortsætte det arbejde, jeg har gjort de sidste 8 år i byrådet. Jeg vil kæmpe for, at vi har et bredt og varieret udbud af institutioner og pasningsmuligheder over hele kommunen. Det vil sige, at vi skal have dagplejere og institutioner på landet, såvel som i byen. Samtidig så vil jeg kæmpe for de her institutioner, som der nu er blevet lukket af flertallet. De skal have lov til at forsøge at starte op som private, og jeg vil være garant for, om man er bedstefar eller man er forældre, så skal man have lov til at passe sine børn selv. Det er den frihed, jeg gerne vil have i valget på dit barns vegne. Samtidig så vil jeg fortsat arbejde for, at vi har en natbørnehave, at vi har udvidede åbningstider i forskellige institutioner. Men vi skal også gøre noget ved normeringerne. Normeringerne i Ringsted Kommune er bare ikke gode nok. Vi er ikke den bedste på Sjælland, vi er heller ikke den dårligste, men den her middelmådighed, det kan vi gøre meget bedre, og det vil jeg kæmpe for.